Jeg sad det anden bord i rækken, det var tredje skoledag. Vi var begyndt i 8. klasse, vi havde samfundsfag. Pludselig gik døren op, der stod hun var ny. Hun hed Mona, jeg blev hul og tom. Jeg troede, jeg blev syg. Hun havde store brune øjne, og hun gik i cowboytøj. Hendes hår var langt og lyst, og hun var ikke særlig høj. Når vi mødtes midt i døren, var det ligesom jeg fik stød. Det var egentlig ikke vemmeligt, for jeg synes jo hun var sød. Men det var mere end det jeg husker, at hun spurgte om mit navn. Jeg blev stum og dum og kold og klam, da jeg stammede Jesper Ravn. Ugen efter vidste klassen alt, og helvede brød løs. De råbte, du var på Mona, giv hende nu det kys. Men min stemme er i overgang, mit hår er helt forkert. Jeg går i det forkerte tøj, og så er jeg generet. Åh Mona, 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 hvornår kommer den dag, hvor jeg tør tage din hånd, hvor vi kan stikke af sammen. Mona tog det pænt, hun kunne se, jeg havde det skidt. Vi talte sjældent sammen, og det hjalp faktisk lidt. Drillerierne holdt op, alting virkede normalt, men inden i mig selv var der stadig noget galt. Så en dag kom læreren ind og gav os den besked, at vi skulle på lejrskole op i Nordsjælland et sted. Jeg kan huske, vi skulle mødes under uret klokken 10. Jeg kom først i nye støvler, aller sidste skrig, der blev larmet på perronen. Hans og Mogens sad og røg. Der var en dejlig lugt af tjære og en masse larm og støj. Vi grinede i kupéen, alt var fint, så blev jeg bleg, for jeg så, at Mona sad lige til venstre for mig. Og min stemme er i overgangen, mit hår er helt forkert. Jeg går i det forkerte tøj, og så er jeg generet. Åh Mona, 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 hvornår kommer den dag, hvor jeg tør tage din hånd, hvor vi kan stikke af sammen. De sagde, tag dog lidt på Mona, nu I sidder så tæt. Men så gik døren op, og vi skulle vise vores billet. Jeg var rød i hovedet, så jeg tog et Superman. Han fløj igennem byen i et helt afsindigt land. 3 banditter skød herned med et stykke kryptonit. Da jeg så, at Kalle skrev mit navn med et stykke kridt, så tegnede han et hjerte. Jeg for op og stak ham en. Mona sad og smilede til en fyr, der hedder Sten. Jeg blev helt forvirret, og de andre skreg af grin. Jeg styrtede ud i gangen, og jeg tænkte, dumme svin. Hele toget raslede, imens Sjælland for forbi. Jeg skulle være glad, men jeg var trist, fordi min stemme er i overgang, mit hår er helt forkert. Jeg går i det forkerte tøj, og så er jeg generet. Åh Mona, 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 hvornår kommer den dag, hvor jeg tør tage din hånd, hvor vi kan stikke af sammen. Om aftenen var der ild i pejsen, læreren nøk af vin. Vi sang med på Smukke Charlie, du ved, den med gasolin. Hele spillede guitar, det lød ikke særlig godt, så vi var 9, der gik til stranden. Månen var så flot, jeg gik bag os lidt alene. Jeg kunne dufte Monas hår. Henrik spillede op, han var jo også 17 år. Vi satte os i sandet, jeg kunne mærke den der vin. Men pludselig kunne jeg også mærke Monas hånd i min. Hun lagde sit hoved på min skulder, jeg fik pludselig selvtillid. Jeg glemte alt om tøj og bumser i et stykke tid. Det første kys var dejligt, og der var ingen drilleri. Vi kom sammen flere måneder, men nu er det forbi. Og min stemme er i overgang, mit hår er helt forkert. Jeg går i det forkerte tøj, og så er jeg generet. Åh Hanne, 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 hvornår kommer den dag? Åh Helle, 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 hvornår kommer den dag? Åh Gitte, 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 hvornår kommer den dag? Åh Anne, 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 hvornår kommer den dag, hvor jeg tager tage din hånd, hvor vi kan stikke af sammen.